Hvem har sin mobil tæt på sin højttaler? Undskyld. Åh nej, prøv at se mit liv. Good luck. Jeg burde virkelig save. Jeg har hørt det. Der du går til save i våben. What? Nej! Du kunne have været død der. Ja. Stærk. Hvis du havde fået den i hovedet, Nikolaj, havde du været død. Yeah! Deagle time. Nej! Hvor er han henne? Holy shit! Oh my god! Nej, hvor er det fedt det der. Nej. Hvor er Nej, du hvor er det heldig. fedt. Jeg har sagt det før. Hvor er det fedt. Et liv! Hvor er det fedt. Nej, hvor er det fedt. Med pistol. Ikke step. Du skal være hurtig. Jo, han skal være hurtig. Jo, det er rigtigt. Sorry, så ikke tiden. Ja. Kitchen. Prøv at plante bomben. Prøv at plante bom. Prøv, skynd dig. Han kommer sikkert noget der. Nej, Mathias! Save! Øj, du nåede lige. Jo, til venstre, tror jeg. Nej, Mathias! Der er en på A, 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 og jeg dør. Okay, Han der er ikke på tilbage. Jeg skal da lige... Niklas, connector. Jeg hører dig. Ja, okay, ja. Gem dig. Reload, høj. Åh nej, de kommer. Ui! Niklas! Ja, han havde lidt liv. Det var så tæt på. Enten er de stadig i... Jeg tror, de har købt nu. Det tror jeg nemlig også. Fordi de Måske er SMG'er, eller også har de AK og sådan noget. Underpass. Ja, it's probably an apartment, man. X, Ja, der er nogen her, Ja. Der er nogen, der er bare 12 underpass. Underpass er midt. Det siger du ikke, jeg ramte ind i ansigtet med en granat. Ja, og så fik jeg ham. Ja, med Thiesen. Jeg fik ham. Når jeg kan mærke, når jeg spiller dem. Der er en fremme. Fuck, hvor nederen, mand. Kom igen. Der kommer Palace. Godt, Niklas. Jeg fucking Tak for det, Nikolaj. Tak for det call. Nu props. Jeg har Okay, kastet granat. Skynd jer plant. De kommer nok fra B. Ja, der er en i... Ej, han har 20 liv tilbage, han har 20 liv tilbage. Ja, han er der ved smoken. Jeg så ham lige i højre side. Der er... Shit. Der er en i stairs. Sidst vi er stairs. Godt, Niklas. Hvordan er LP? Wow, mit aim, der er en mere, Niklas. Der er en stairs. On stairs. Jumping down. On Hellas. Pas på, de pusher nok, så vi skal vente på dem. Vi venter på dem. Der pusher en. Der kommer endnu en. Godt callet. Tilbage. Der er pushing. A. Der er endnu en. Oh shit! Det gik mega godt det der. Scheisse. Det gik mega godt det der. Hvorfor rushede de også? Silvers. Ja. Eastern European Tactics. Ja, præcis. Nej, han er ikke. Han er bilen. Ikke skynde. Goddamn, diffuse! Har det diffuse? Nej, jeg har ikke. Okay. Har du? Jeg har den! Godt. Oh my god! Fuck, det var tæt på det der. De kommer og connector. Forsigtigt, han er hoppet ned. Nej, der er en, der pusher igen. Hold. Forsigtigt, skud Niklas. Der er en med bum. Ja, bare gå den vej. Han har 30 liv tilbage. Og så får jeg tror han planter. Jeg tror du skal bruge pistol i det der tilfælde. Det var på pistol. Hold. Der er Hvordan vidste han overhovedet det? Hvordan vidste han? Shit, det der Niklas. Det var godt nok tæt. Hvordan vidste han, jeg kom der? Okay, bare lad dem komme til os. Thiesen, jeg løber op på år. Jeg løber op forbi. Jeg er bag dig, se. Pas på CT. Ja, han er hit. Han er AVP ved Seek Ninja. Newbox, begge to der. Jeg flasher mig selv. Nej! Jeg tager min kills! Nikolaj! I tager min kills! Mathias, vi begge lavede granater. Ja, det mener I. Ved I hvad? Altså, seriøst. Du har
prøve at grief i al den tid, uden at sige det der. Det synes jeg altså ikke helt. Du kunne bare have sagt, at du ville blive kigget. Venstre. Ja. Han lægger og dræber dem. Skynd dig du. Ja! Nå, han så der ikke.